Så har vi fået Jakob Melander, Torben Munksgaard og Katrine Engberg på scenen, og jeg vil give ordet til Tony Worn. Værsgo. Tak skal du have, og velkommen til til jer tre og til publikum. Vi skal tale om at skrive fra København. Eller rettere, jeg har ændret det program på. Og det har jeg, fordi Katrines bog foregår på Bornholm. Det er min skyld, undskyld. Så det bliver vi altså nødt til. Så, og vi udvider i øvrigt også temaet en smule. Det kommer vi til. Sådan mere generelt, hvad kulisser kan i krimier og dramaer. Altså, og det kan være Berlin, det kan være en landsby, eller i det her tilfælde København. Men vi er her jo på grund af, at I har skrevet en del bøger. Nogle af jer, og nogle af jer ikke så mange. Men altså i anledning af de aktuelle, det er dem, vi måske skal forholde os til i første omgang. Og i stedet for, at jeg røber for meget, det er altid et problem at præsentere en krimi. Så jeg synes, du skal starte, Jakob. Din bog, Sarens Rose, hvad handler den om, og hvor foregår den hen? Den foregår i København. Starter vi lige med. Så starter vi. Ja. Så der er vi, ja. Der er ikke noget på en Bornholm her. Men, det er en seriemorderkrimi, det havde jeg lyst til at lave i den her omgang. Men jeg havde også lyst til, at der skulle være noget til, som ikke bare var en almindelig politimand. Noget, der var sådan lidt, ikke overnaturligt, men der var lidt ekstra. Så jeg har en dansk politimand, og så har jeg en tysk profiler, som er vokset op lige ved siden af den KZ-lejr, der hedder Sachsenhausen, som ligger uden for Berlin. Og hvis nogen af jer har været i en KZ-lejr nogensinde, så vil I formentlig have oplevet, at der ikke bare er en mærkelig stemning, men man kan simpelthen mærke, at der foregår noget, som er helt afsindeligt monstrøst og grotesk og forfærdeligt og ondt. Det kunne jeg i hvert fald, da jeg som 19-årig var i Stutthof i Polen, i nærheden af Gdansk. Og den oplevelse havde jeg i mig, da jeg kom til at tænke på, eller havde begyndt at kreere Sigurd Freitag, som er den her tyske profiler. Så der er to meget forskellige mennesker, som mødes op et seriedrab i København. Tak, og dem vender vi tilbage til. Nu springer jeg lige dig over, det gør jeg, fordi jeg har en idé med det. Katrine, din bog, hvor foregår den, og hvad har vi med at gøre? Jamen, altså, jeg har jo desværre ikke skrevet den bog, der hedder En discodanser sød død. Ej, det er en fed titel. Det er den fedeste titel, og jeg er gammel danser, så jeg tænker bare, hvad sker der? Hvorfor nubbede du den? Jeg har stjålet titlen. Det er et smidsnummer, The Death of a Discodanser, som handler om hate crimes i bøstemiljøet. Men vi har kunnet skrive en toer. Vil det være... Altså, Holgedanser er stød. Nå, tilbage på... Undskyld. Ja. Nej, det er sådan, det skal være. Det er søndag eftermiddag. Ja. Det er lidt løsluppen stemning. Det skal være livligt. Flere af vores kolleger sidder der på tredje række og drikker øl. Og altså allerede faretroende mundre ud. Jeg har skrevet en bog, der hedder Isola, som er femte bind i den serie, jeg har skrevet de seneste 5 år. Om to efterforskere ved Københavns Politi, der hedder Jeppe Kørner og Annette Werner, og en pensioneret lektor i litteraturvidenskab, Esther de Laurenti, som egentlig kun skulle have været med i første bog, men som på en eller anden måde, ja, hun snisser med, og så har hun blevet til den bedre ende. Sådan kan det jo gå. Hende slap jeg ikke af med. Og i den her bog, som jeg faktisk tænkte skulle være endnu en københavnerkrimi, jeg skriver altid om København, jeg føler opvokset i København, min agent sælger bøgerne til udlandet som Københavner-serien. Den tog jeg lige patentpar på. Undskyld. Men han synes også, det var forholdsvis irriterende, at jeg pludselig flyttede handlingen til Bornholm. Og det var ikke helt med vilje. Men jeg havde sådan en idé om, at min hovedkarakter, Jeppe Kørner, han var lidt ked af livet. Det er han tit. Altså, det er, sådan er han bare. Og havde brug for en pause fra Københavns Politi og fra København i hele taget, og tager til Bornholm bare vinteren over for at fælde træer. Simpelthen for at lave noget manuelt, komme ud i den friske luft, tjene nogle penge på kort tid. Og så derfor så står Annette Werner, som er hans makker, ret alene tilbage med en efterforskning i København. Der bliver fundet et halvt lig i en gammel rejsekuffert. Skåret op denne her led. Altså, det er helt skørt. Skal vi sådan virkelig grafisk... Ja, det er lækkert. Og den bliver fundet i Østre Anlæg i København. Og den efterforskning begynder relativt hurtigt at trække tråde, også til Bornholm. Spændende. Og det er spændende. Det er ikke bare for, at jeg vil drille dig, ligesom du driller mig. Nej, jeg driller lidt. Jeg hælder mig. Det er spændende. Så er det dig, Torben. Så er det min tur. Diskodanseren stod. Ja. Hvad er det for en diskodanser? Og hvor befinder han sig? Ja, hvad er det for en disk? Altså, som jeg lige nævnte, så er det jo en sang, som handler om hate crimes i bøssemiljøet.
i 80'erne i England, der blev en bøsse kaldt discodanser. Men der er også meget diskomusik i bogen, og det er altså folk, der danser også. Så hvis man er danseglad og jeg skulle sige dødsglad, så er det simpelthen bogen Død og Disco. Det er jo mig, jeg skulle have skrevet Død og Disco. Nej. Men nu ved jeg, er der lige... Der er måske lettere. Så nogen, der har nå, været okay, der. Ja. Hvis du har et helt lige, og du har et halvt lige, så har jeg ikke noget lige. Du har ikke noget lige. Så det er sådan en nedtælling, fordi ja. Det er sådan et gerningssted uden lige. Ikke? Er det rigtigt? Ligeløs ja. Krimi. Altså, i hvert fald til at starte med. Nå, okay. Ja. Det er efter Pride, som er jo farverigt og festligt. Der bliver den sidste dominerende farve rød. Der er simpelthen en af de her vogne, de kører rundt med, som så overdænger med blod. Og det er så afsættet for bogen, der så udvikler sig og foregår hovedsageligt på Nørrebro i København, hvor serien er henlagt til, også B1. Ja, og du har været så venlig jeg er vokset op i København, jeg kan godt finde rundt på Nørrebro. Men jeg andre, der er simpelthen et kort over Nørrebro her. Ja. Det er både meget lækkert grafisk, men jeg tænker, er der en anden grund til det? Altså, og det læg mærke til, at altså, vejen er normalt et kort i omvendt. Altså, det er inviteret, ikke? Så det er sort der, hvor det, og vejen er hvide. Og det kan jeg godt lide, for det synes jeg også spiller lidt sammen med, at det er ikke det rigtige Nørrebro. Det er min version. Okay. Det er Nørrebro i mit hoved. Ja. Ligesom Strunge havde Berlin i sit hoved, så går jeg rundt med Nørrebro i mit hoved. Det fylder, det larmer nogle gange helt vildt. De centrale del af handlingen foregår på en bar, der hedder Traumbar. Og som er fiktiv, ikke? Men den er fiktiv. Og den jeg ligger jo, på Struensegade, som findes. Ja. Den findes nemlig. Ja, men jeg vil jo gerne, jeg må indrømme, de første 20 sider, når jeg læser den, så har jeg op i hovedet denne her homobar, den ligger altså i det indre by, det man kalder Pisserand, for der ligger der en del af dem her. Jo. Men hvorfor har du placeret den på Nørrebro? Det er så, altså, serien i B1 er det en café, som så bliver overtaget af en bøsse, ikke? Ja. Og det var fra starten, skulle være Nørrebro serie, og så blev indre by, det blev så, på en eller anden måde er det meget, et meget upersonligt sted for mig, altså København K. Det skulle være derude, ikke? Hvor, altså, der er altså også bøsser på Nørrebro. Ja, okay, men det var men var det i øvrigt ikke der, Gay Pride ikke måtte køre igen? Jo, altså, men det er også derfor, at de kommer jo ud efter festen derinde, ikke? Og har sådan en efterfest på baren. Ah, altså. Okay, okay. Nu siger du, nogle gange må man modellere virkeligheden. Ja, det skal jeg da lige love for. Der er jo flere drab, ikke lige åbenbart, men drab i virkeligheden. Altså, det er jo lige før. Jo, ja. Det er sådan her krimi-hjortid indre. Ja. Nu siger du, at indre by er sådan lidt upersonligt. Du skriver det jo faktisk direkte. Indre by er mennesketom. Ja. Hvad er det for en København, I skildrer? Er det, går du rundt på gaden og observerer og tager noter? Skal det være en til en, eller? Det skal det bestemt ikke. Men du sagde det der med, at der var det rigtige Nørrebro, og så var der dit eget, ikke? Mm. Og jeg har det lidt på samme måde. Altså, jeg synes faktisk, der er tre lag i det, ikke? Jeg føler vokset op på Nørrebro, og bor der stadig. Så der er det reelt eksisterende Nørrebro, den by, der findes og er der. Og så er der det, som jeg kan huske fra da jeg var barn. Og så er der det fiktive ovenpå. Så der er sådan tre lag, som jeg bilder mig ind, blandes og befrugter hinanden. Mm-hmm. Så det skal ikke være virkeligt, men det skal selvfølgelig være genkendeligt. Eller skal virke virkeligt. Jeg kom til at bruge ordet realistisk over for Leif Davidsen i går. Han rettede mig og sagde, at det skal være plausibelt. Ja, præcis. Og det er det, I mener også. Ikke? Ja. Jo. Ja. Altså, hvordan har du det med? Hvordan skaber du dine kulisser? Nu der, hvor livet findes. Altså i virkeligheden, så er processen omvendt for mig. Ja. Fordi der eksisterer ikke noget lig, som så bliver proppet ind i en kulisse. Jeg finder så at sige kulissen, om du vil først, og tænker aldrig på det som en kulisse, men som en reel ramme. Og så vokser historien ud af den. Så for mig er byrummet ekstremt vigtigt. Altså, hvad end jeg skriver om København, eller nu Bornholm, der er også lidt København. Men uanset hvor jeg skriver om, så skriver jeg om steder, som på en eller anden måde, forstå mig ret, taler til mig. Altså, som inspirerer mig, om I vil. Og så udspringer handlingen faktisk af det. Altså, jeg kommer ikke med et færdigt plot og går ud og tænker, hvor kan jeg placere det? Tværtimod går jeg ligesom ud med en løs idé og en tematik, og så finder jeg rum, som fortæller mig historien. Okay. Så det, altså, og det, jeg kan godt mærke, når jeg siger det, så lyder det sådan en lille smule højdragende, men det er egentlig ikke ment sådan, det er bare min måde at tænke på. Altså, jeg har virkelig brug for et miljø, altså jeg har brug for at se et sted, som jeg synes virker fedt og spændende.
for at finde på. Mm-hmm. Observatoriet i Botanisk Have blev til en historie for mig. For du nikker? Er det noget, du genkender? Ja, præcis. Ikke? Jamen, det er jo ikke sådan, at man kommer gående og hov, der ligger et lig, det skriver jeg om. Og det er jo... Og man kan jo være, man har... Man ligger jo op over det hele. Sjældent. Det hænder. Men som oftest er det et, man selv... Ja, præcis. Jeg har det præcis på samme. Altså, man er et sted, eller går rundt og opsøger det her sted, og nogle gange... Jeg plejer at sige det, når man er i research, så... Jeg ved ikke, hvad jeg leder efter, men jeg ved, når jeg har fundet det. Præcis. Og det er jo sådan, det er, ikke? Altså, så... Det er også derfor nogle gange at have et rigtigt sted, man ligesom kan bygge ovenpå, ikke? Du har også sagt det der med de der lag, der er, ikke? Og så er jeg også jyde jo, oprindeligt. Nej. Turist i København på 20. år nu. Ja. Så, ja. Så hvad gør det? Er så, det du ja, har fordi, stadig det fremmede blik på byen? Ja, altså, efter 20 år føler jeg også, at jeg sådan kan se det indenfra, ikke? Okay. Men jeg kan stadigvæk også sådan lidt træde tilbage og, og tænke, at... Fanden er der galt med København? Jeg er født og opvokset på København, og jeg, jeg føler mig også lidt omringet her. Jeg var lidt udfordret, fordi jeg synes ikke, hvad er det nu med København, fordi det har jeg jo ikke blik for. Nej. Men det kan jeg jo se, når jeg læser jeres bøger, at I har. Er det noget, hvordan, altså, er det sådan, du også har det, du fortalte om Hamborg lige før? Du sagde om Hamborg også, fordi du lige var der, eller hvordan? Nej, jeg har spillet musik tidligere, og for... 30 år siden var jeg nede og spille i Hamborg på det spillested, der hedder Große Freiheit, som ligger i den gade, der hedder Große Freiheit, som er en sidegade til Reeperbahn. Og der spillede vi nede, og så er der i min anden bog, den der hedder Serafine, det er den, du henviser til, ikke? Så er der en sekvens, hvor titelpersonen Serafine, hun er dernede og har boet dernede et stykke tid. Så der kunne jeg jo trække på nogle ting, jeg kendte til, ikke? Mm-hmm. Og det var sjovt og spændende, men jeg var der jo en nat, ikke? Altså vi kom og spillede og sov på hotel, og så kørte vi hjem igen, ikke? Og, men det har sådan forplantet sig på en eller anden måde? Ja, det er klart, det var der. Og så var der, Serafina er transkønnet, er en kvinde i en mands krop, ikke? Så navnet Große Freiheit, den store frihed, gav jo total mening for hende, ikke? Okay. Så der var også noget tematisk, der ligesom spillede ind i det, ikke? Ja, altså det var et af mine spørgsmål, om man kan lade karakteren eller bydelen eller byen afspejle karakteren på en eller anden måde. Men det kan man jo sagtens, men nu er det, I snakker om før, det der med, om man vælger en sætning, eller om man tager et plot og lægger ned over noget. Ja. Jeg har det i hvert fald sådan, at de ting befrugter hinanden. Ikke? Mm. Så man har en idé til en historie eller en sætning, og så kommer den anden ting, og så vokser tingene sammen op ud af hinanden. Ikke? Der var faktisk noget, du sagde lige før, som jeg kom til, altså, som jeg ikke har tænkt på før, men som jeg ved... barndommens, altså hukommelsen, erindringens lag. Og jeg tror, en af grundene til, at jeg blev ved med at skrive om København, er, at det er min fødeby, jeg er vokset op der. Så det blik, jeg har på byen, er ekstremt farvet af en masse historik. For eksempel så Øster Anlæg for mig, hvor jeg nu placerer placerer et halvt lig i en kuffert. Jeg legede i som barn. Og det var det første. Og det var der jeg legede detektiver med Karna og Louise, og det sted, hvor jeg har placeret kufferten, er helt reelt der, hvor vi sagde til hinanden, der skal I ikke gå op, fordi der sidder de og fikser, og der er sådan en bestemt plads, lige bag legepladsen selvfølgelig, som det jo er i København. Og det er jo det, jeg ser. Så når jeg kommer over i parken, i dag er det sådan mere poleret, pæn park, og jeg går tur med mine hunder. Men jeg ser det jo med det blik, og det har jeg faktisk ikke tænkt over før, men jeg tror, at det er en af grundene til, at jeg bliver ved med at vende tilbage til København, er, at jeg har den historik med byen, som jeg har. Ikke? Den spiller helt klart ind. Indre Østerbro har jo også ændret sig meget kraftigt, ikke? Indre Østerbro, da vi var børn. Ikke? Alt andet end Mondel, da vi var børn. Det var jo totalt Nørrebro, ikke? Som man ser med Nørrebro i dag, dengang. Ikke? Ja. Og nu er det netop blevet mondent og hvad hedder det? Præcis. Og forseret, ikke? Ja. Hvad siger jyden i midten der til sådan en historie? Er det Kolding, du kom fra? Nej, Haderslev. Haderslev, for det er Kolding og Haderslev. Ja, de er nemlig med lige der. Ja, var det vigtigt, eller var det bare lettest? Ja, det var vigtigt. Nej, var det lettest for dig at have dem med? Selvfølgelig var det ikke en bil med dig. Nej, fordi jeg havde faktisk, jeg ville lige have den der afstikker med, sådan at kaste et anker på en eller anden måde. Ja, ikke? Ja. Og så var der nogle flashbacks også, som, hvor jeg kunne få noget af min ungdom med, ikke? Som i Haderslev, som jeg så har med, som ja, her, hvor researchen er herinde, i min erindring. Men jeg kan også, altså det, I beskriver, når København, den måde, det ændrer sig, selvom jeg kun har boet der i 20 år. Det første sted, jeg boede, var også på Nørrebro, på Gardnergade, nu, og så boede jeg på Solitudevej i 14 år. Der er godt nok også sket meget. Ja. Altså, nu bor jeg på Frederiksberg, og jeg så en gammel dame på gaden forleden. Det har jeg ikke set i 20 år næsten, ikke? Altså, det er virkelig, det er blevet overtaget af ungdommen, og det er blevet homogeniseret, gentrificeret, og alt det, man siger, ikke? Altså,
Det er, der er ingen brune værtshus tilbage. Det er street food på vandet hjørne og sådan. Altså det, og det er jo både godt og skidt, ikke? Altså, men mest skidt, synes jeg. Altså, det rene glas ligger der stadigvæk. Ja, men der er kun det rene glas, okay. Diligencen til, ikke? Så det er jo det. Altså, det må man stadig ryge der? Ja, ja. Det ved jeg ikke, men det må man skal tage. Ryge der. Ja, ja. Jeg tænkte faktisk også på det. Jeg tænkte på det, da jeg boede på hotel nede på gågaden her i Horsens. Og det er jo en virkelig smuk gågade. Altså, det er jo virkelig flot. Men for mig... Ja, men, ja, der kommer et men. når man ikke kender byen... Ja. Og bare kommer, så ser man jo kun det flotte. Mm. Og jeg kan godt forstå, hvis man ikke kender København, og så ligesom bare kommer ind og ser, hvad ved jeg, Kongens Nytorv, og så går man ned til Storkespringvandet, så tænker man, jamen har jo pænt og poleret, men der er jo ikke noget, der er ikke noget, der er ikke noget stof til historie, der er jo ikke noget, der taler til en. Mm. Så på den måde, så tror jeg også, at man skal kende, man skal ligesom have det der ekstra lag for at vide, når hvis du lige vender hovedet her og kigger ned, så er der den der baggård, hvor der ligger det der faldefærdige hus, altså, som blev forladt for 20 år siden, og der er ikke nogen, der ligesom har alt sådan noget. Sådan noget, som er det, vi, nu siger vi, men jeg i hvert fald brygger historie af. Er det vigtigt for jer at gå på de gader, I skriver om? Eller er det bare sådan en forfatterkliché? Man kan jo google maps det hele. Ja, det er det. Jeg skriver to ord i den der serie, jeg skriver på lige nu, eller lige blevet færdig med første gennemskrivning til tirsdags. Og den foregår i Göteborg, og der har jeg jo aldrig været. Okay. Så det har meget været Google Maps, ikke? Ja. Jeg regner med, at jeg skal derop, inden bogen er færdig, ikke? Men nu må vi se, hvad der sker, ikke? Ja, ja. Nu har de lige åbnet i Sverige. Jeg synes også, der er sådan en dobbelthed i det, fordi på den ene side er det jo fedt at komme et sted hen og blive inspireret. På den anden side, jeg sidder faktisk lige nu og skriver om Thy. Ja. Jeg kender ikke så meget til Thy. Jeg har været der engang, men det landskab, jeg er ved at forme i mit hoved, er mega fedt. Ja, ja. Altså det er virkelig, virkelig et fedt sted og mega spændende. Og jeg havde egentlig planer, at jeg skal derop her om 2 uger. Det skal jeg nok også. Men på en måde så er jeg lidt bange for at tage derop, fordi ja. Jeg har fået plantet nogle fede steder derop. Og hvad nu, hvis jeg kommer derop, og så er det bare helt almindeligt? Ja. Kommer virkeligheden og ødelægger? Ja, nej. Og så er der bare pænt. Eller, altså, flot. Ja. Jeg har gjort et par gange, ligesom jeg har gjort nu med Göteborg, jeg har også gjort det med Ho Chi Minh City i Vietnam, som vi også havde med i en bog. Og skrive det igennem først, og så besøge det bagefter. Fordi så får du skrevet dit eget, og lavet det, du vil, og så kan du tage nogle detaljer ind og farve det med. Det er måske en meget god idé at gøre det sådan. Ja, det tænker jeg, det har godt fungeret for mig. Opfinde en landsdel, og bare tænke, hvor spændende. Ja. Okay. Jo, men jeg hørte jo et interview med dig i går, hvor du, det er jo først på Bornholm, du finder det der savværk. Ja. Det er først, da du er derovre, ikke? Jo. Måske skal du lige fortælle den historie til. Altså, ja, jamen, jo. I virkeligheden så kan man sige, at Bornholm er et sted, som jeg er kommet på, bare som turist, sommergæst i mange, mange år, og har haft enormt meget lyst til at skrive om, fordi Bornholm er sådan et vidunderligt skævt sted. Altså super idyllisk, og naturvin, og cadeau, og lækkert. Og så er det jo samtidig bare super rough, og fiskerbyer, og ret mange sociale problemer, og en lang vinter med alt muligt forfærdeligt. Så det har jeg længe haft lyst til, og så er jeg sådan gået og let efter den der krog ind i øen. Man kan jo ikke bare skrive om et sted, der skal jo være et eller andet, der sådan sætter en historie i gang. Og der, så var jeg forrige sommer på øen, som jeg plejer med min familie, og vi besøgte et savværk, fordi Tim skulle kigge på nogle trætallerkener. Det lyder mærkeligt, tænker I. Det var det også. Det lyder kedeligt, tænker I. Og der har I ret. Så jeg gik en tur, mens Tim kiggede på de der tallerkener af egetræ. Og så gik jeg rundt på savværket og kom forbi sådan en stor åben port ind til en gammel hal, hvor der hang en masse rustent værktøj og stod en masse støvet apparatur og lå sovsmuld over det hele. Og så midt i rummet stod der en kæmpe stor 150 år gammel bloksav. Med altså en kæmpe savklinge, helt rusten, og så altså en træstamme, som var altså gigantisk, der lå på vej ind mod den der savklinge. Og så kom ejeren af savværket forbi og sagde, vil du se den i brug? Ja, tak. Og så trykkede han på knappen, og den der fuldstændig sådan... Kan jeg gøre det igen? Ja, tak. Den gammeldags maskineri, der bare sådan pumper i gang. Og alle mulige spoler og bånd og sådan noget, der kørte. Og så begyndte den her savklinge at køre, og så kunne han ligesom køre træstammen ind imod savklingen. Mm-hmm. Og så
så vidste du. Så skal der jo ikke meget til, før der ligger et menneske på den der vogn, ind mod savklingen. Det kan jeg jo nok forstå. Det kan jo ikke være anderledes. Har du været ude for noget af den slags, eller sidder du helt på... Savklinger. Nej. Det håber jeg ikke. Nej, men altså at finde noget, som du bruger. Nej. Der gør vi det manuelt. Det stikker jo helt af det. Men jeg vil bare lige sige det, du sagde før, at jeg tænker virkelig tit over det der med, at hvornår skal man opsøge virkeligheden, ikke? Det skal man, at man skal i supermarkedet. Men jeg ved det der med, at jeg gør lidt det der, skriver det inden, og nu i bind 3 her, der er for eksempel, det foregår på et plejehjem. Og jeg er sådan lidt, også lidt bange for at gå derover og simpelthen få min fiktion ødelagt af, at sådan noget helt lavlogistisk noget, at der er en dør der og sådan noget. Ja. Og nogle gange kan man også vide for meget. Altså det kan smadre fiktionen, synes jeg. Ikke? Og det er det der med, det Davidsen siger der med det plausible. Jeg plejer at sige, der skal være en troværdighed. Ja. Der skal ikke være en autenticitet på den måde. Det skal ikke nødvendigvis være en til en virkelig, vel? Så jeg gør også lidt det der med, at jeg skriver en del inden, og så må virkeligheden jo simpelthen tilpasse sig, ikke? Altså, hvad stiller vi op med virkeligheden? Det er jo altså, fiktionen har vi fuldstændig styr på, ikke? Men virkeligheden... Det er det, der driller. Det er skidt. Så kedelig, ikke? Det må man jo sige, ikke? Ja, virkelig. Så få lige. Ja, det er rigtigt. Ja, jeg ved ikke, hvor jeg er kommet til. Men jeg synes, jeg vil hellere høre på jer, faktisk. Nej, jeg har mødt forfattere, der siger, at hvis de eksempelvis skriver om København, så gør de det bedre et andet sted. Er det, altså, man får et andet blik. Er det noget, I har oplevet? Det er jo præcis det. Og jeg tror i virkeligheden, det er jo det samme, vi siger alle tre det her med, at vi oplever noget, og så fjerner vi os fra det. Ja. Sådan så fjerner vi os fra det med 20 år, eller med 30 år, eller med et eller andet, og vender ryggen til det. Og så skriver vi på erindring om det, eller fantasien om det. Så i virkeligheden, så det er enormt svært at skrive om noget, man står midt i. Man skriver om noget, som var engang, eller måske kan blive. Når man forestiller sig meget mere end noget. Men det har måske også noget at gøre med, hvad det er for et sted, fordi hvis det er et sted, man enten er født og vokset, opvokset eller har boet i mange år, så er det måske svært på den måde, men hvis det er et nyt sted, man kommer til, så man er en fremmed fugl, ikke? Ja. Så er det måske lettere at komme ind og bare gå i gang. Ikke? Ja. Forestiller jeg mig. Jeg ved det ikke. Men, og du spurgte før, om jeg gik i gaderne, så det, jeg ved ikke, hvad det med jer, men jeg gør det også ikke rigtigt. Jeg sidder i min lejlighed, når jeg får smidt min familie ud, og så ligesom kan få ro og fred, ikke? Det kan godt tage tid. Så, men det må du gøre ret meget, for du skriver virkelig, virkelig mange bøger. Men altså, din familie må gå utrolig mange ture og tage meget tid. Nej, det går jo bare i skole og på arbejde og sådan noget, ikke? Ja. Men også, i weekenden må jeg jo så trækkes med dem derhjemme. Hvad med dig, Storm? Hvordan skriver du, og hvordan arbejder du? Min familie skrider sig selv, så jeg er helt skrevet. Hvordan du arbejder. Jeg vil gerne ind i jeres kontor nu og se, hvordan I formulerer, hvordan I får alle de her indtryk, hvad enten de virkelige, eller barndomserindring, eller digtet, indbildte, hvordan I får dem ned på papir, sådan, altså, eller computer, eller hvad det nu hedder, hvad I skriver på. Ja, hvad gør du? Jamen, hvad gør jeg? Det kom bag på dig, du skulle snakke om, hvordan du skriver. Hvordan fanden arbejder? Jamen, det er altid det der retrospektive svar. Ja. Hvordan fik du idéen til bogen? Og så opfinder man en situation, der aldrig har fundet sted. Jeg gør det. Der er sket det og det. Man kan huske, hvordan man kom i gang. Lige pludselig sidder man der bare og skriver det, ikke? Ja. Jeg kan jo godt lide at læse, men jeg er et meget sådan rastløs menneske, der skal bevæge mig meget, og jeg har svært ved at læse ret meget gangen. At læse for mig, det er passivt, men at skrive, det er aktivt. Så jeg læser en halv side en bog, og så skal jeg skrive, så får jeg en idé eller sådan noget. Ikke? Mm. Jeg står også nogle gange op og skriver, ikke? Og det er sådan lidt utroligt aktivt faktisk. Altså, det er erkendelse er måske så et lidt storladende ord, ikke? Men der er sådan en, der sker noget, der er en udvikling, ikke? Jeg husker, Jonathan Franzen sagde engang, at han skrev også de her meget lange bøger, at man skal være et nyt menneske for at skrive en ny bog, ikke? Altså, han skal have de her store skridt, og så er han klar, når han udvikler sig så meget som menneske, at han kan skrive en ny bog. Der er mine bøger ikke lige så lange, så jeg bliver nødt til at udvikle mig lidt mindre hver gang. Men der er jo noget om det der med, at man synes, man er... Nå, der er sgu noget nyt, og jeg kan også læse noget, jeg skrev for nu har jeg jo skrevet nogle almindelige romaner inden de her, ikke? Og hvor jeg tænkte, okay,
der var jeg da godt nok et andet menneske. Et andet menneske, ikke? Altså virkelig, og yngre og så videre, ikke? Hvor jeg ikke helt er jo enig med mig selv og de betragtninger, jeg havde dengang, men det er jo også meget godt, ikke? At man kan se den udvikling. Men du er jo i en serie, den skal jo selvfølgelig udvikle sig, men heller ikke for meget, men der skal jo være en genkendelighed, ikke? Jeg tænker, hvis du læser dine etter igennem, tror du vil sige, ej, sådan vil jeg nok ikke gøre det. Eller? Altså, det kan jeg forsikre dig for, men okay. Det er fordi, jeg kan ikke læse mine egne ting. Jeg synes, det er forfærdeligt. Okay. Men det er jo fordi, så kan jeg jo se alt det, jeg kunne have gjort anderledes og bedre, og fundet bedre på og skrevet bedre, alt sådan noget. Det, men det skal jeg ikke trætte dig med, det er jo smadret kedeligt at høre på, på den slags. Men jeg genkender virkelig meget af det, du siger, i forhold til det her med restløsheden, også mens jeg skriver faktisk. Og det er sådan behovet for at være fysisk. Ja. Jeg sidder også ned i utrolig kort tid ad gangen. Og jeg tror faktisk, at det handler om at fjerne bevidstheden fra arbejdet. Det har jeg brug for. Altså, ja, det er simpelthen nødt til at være en ubevidst proces, og derfor så kan jeg lige så lidt som du beskrive, hvordan jeg arbejder, og hvordan jeg får en idé og sådan noget, fordi jeg aner det simpelthen ikke. Okay. Og det holder jeg stadig fast i, fordi det fungerer. Altså, hvis jeg sætter mig ned og virkelig koncentrerer mig, og virkelig fokuserer, og så skriver jeg og tænker det godt igennem, så bliver det ikke godt. Uh-huh. Altså, tværtimod, så skal jeg ligesom have sådan en fornemmelse af, at jeg er herovre. Altså, jeg skal have fornemmelsen af, at jeg er ukoncentreret. Så jeg har aldrig forstået det der med, at overspringshandlinger skulle være en dårlig ting. Nej. Det er en fuldstændig genial ting. Ja, ja, altså, jeg skriver lige en halv linje, og så skal jeg lige herover, skal lige... Og så bliver det fint. Eller, altså, samtidig bliver det fint. Samtidig. Ja, så ikke altid. Det er blevet meget fint. Men det bliver i hvert fald bedre. Ja, okay. Og det er sådan lidt østerlandsk, faktisk, hvor man... bruger sindet samtidig med, at man bruger... Du sidder og griner, du stikker det hele dag. Jeg aner ikke, hvad det er. Nej, men altså, men, det der, hvor man både bruger krop og sind, det hænger egentlig sammen. Det kan godt være. Det føles som om, at jeg er nødt til at være ekstremt ukoncentreret for at skrive. så har vi lige dig, der skriver en bog om året eller to. Ja, men jeg sidder helt utrolig meget ned, når jeg skriver. Ja, ja, okay. Som oftest i sofaen, ikke? Og benene op, og så laptopen, og så kører det. Okay. Men jeg kan jo mærke, at jeg skal også ligesom... Jeg skal lige igennem sådan et ritual med nogle forskellige nyhedssites og lidt Facebook og sådan noget, inden jeg kan komme ind i det, ikke? Og så plejer jeg at skrive det igennem. Jeg har skrevet dagen før, så kører jeg det igennem, og så er man ligesom... Men når du så går i gang med at skrive, så er det kun det, du gør. Du tager ikke pauser. Jo, altså, absolut. Så gør jeg, så kommer man lidt væk. Så skal man researche, eller skal man på Google Maps eller et eller andet i Jødeborg, skal man finde, hvad dansker væggen, hvordan ser det ud der, ikke? Men du har også siddet sådan en hel time og bare kun det... Ja. Måske ikke en hel time, men 40 minutter, tror jeg, det kan man sagt. Det er meget interesseret i det. Ja, så siger jeg, sætter stop ud, og så næste gang skal jeg skrive til jer. Lad os komme tilbage til de her store byer. Jeg havde advaret jer om det, ja. Der var lidt af hvert her. Vi talte om det lige før, og der var også en derude, der nævnte Dan Turells København, som jo er fuldstændig urealistisk og ret godt alligevel. Kan man forelske sig? Har I forelsket jer i en stor by eller et sted via litteraturen? Ja. Godt, og så vil vi jo gerne høre, hvad det er. Jamen, det er jo Istanbul, og via den sorte bog af Orhan Pamuk. Okay. Da jeg læste på universitetet, og jeg har læst litteraturvidenskab, så var der et kursus af ham, der havde oversat den til dansk. Fortalte om bogen, en masse superspændende ting, som var fantastisk at høre om. Både læsende og så at høre om ham fortæller om bogen og over de oversættelsesproblematikker, han har haft. Men samtidig var der også en ekskursion til Istanbul, og det var i 98, hvor det jo stadig var rimelig eksotisk. Så der var vi, okay. Og der var vi rundt ligesom at gå i... Og så gik I deep. Ja, mange af Alattes butik og så videre, ja. Og du sagde også højt, ja. Vi springer lige dig over. Ja. Det gælder bare med at råbe højt. Ja, sådan er det. Ja. Jeg synes, jeg har forelsket mig i hele verden gennem litteratur. Okay. Ja, jeg læste Elena Ferrante og måtte rejse til Napoli. Okay. Og, altså, jeg synes, der er så meget af verden, der åbenbarer sig på den måde. Men man kan sige helt konkret, og i krimirammen, der tvang jeg min familie med til Edinburgh, som jeg har lært, man skal kalde det. Det hedder ikke Edinburgh. For nogle år siden, på grund af Iron Rankin. Ja. Altså, jeg måtte simpelthen over og se Inspector Rebus' by. Okay. Og vi tog også en tur der i middelalderbyen. Ja. Så, det så det var jeg sådan fuldstændig. Om også, jamen, det er så fantastisk. Ej, hvor er det fedt. Så det har jeg sådan helt konkret taget derover på grund af det. Ja. Okay. Og det var fantastisk. Edinburgh er den vildeste by. Jeg kan virkelig anbefale det. Okay. Jeg kan ikke forstå, hvordan man kan bo der og ikke skrive en krimi. Nej, har I været der? Kuliserne er jo skabt til det der. Jamen, det er fuldstændig. Det er jo, altså, ja, det er rigtigt. Ja, og så kommer du, ja, Torben. Så er det jødens tur. Ja. Jamen, jeg har altså
altså Petersborg, som Dostojevskij jo skriver meget om. Jeg har aldrig været der, men det er ligesom det, den her viser. Jeg er lidt bange for at tage derover og blive skuffet, og det er også Dostojevskij, det er 1800-tallet, ikke? Så han skriver om Petersborg som det her store dyr næsten, der Petersborg vågner og udånder den her tåge, og det er jo sådan virkelig animeret, ikke? Men jeg også, altså at komme derover og være turist, det er jo aldrig det samme. Altså man er jo altid udenfor så, ikke? Mm. For nogle år siden var jeg over, Leonard Cohen nævner Clinton Street i et fantastisk nummer, der hedder Famous Blue Raincoat. Og så var jeg i New York og var nede i Clinton Street, og der, det blev jeg simpelthen så skuffet over, at jeg tænkte, nu opsøger jeg aldrig mere de her steder, så jeg bilder mig ind, at det har jeg så gjort, ikke? Men altså, og jeg har det nok lidt sådan med Peters, som jeg så ikke har været i, men jeg kender også nogen, der har været der, og siger, at det er faktisk en fin by. Er I bevidst om, at os læsere måske kan gå i hælene på jeres, og sådan, hvad skal I vise dem? I følger jer, altså ikke, at I følger jer som guider eller noget, men alligevel, altså jeg så et afsnit af Barnaby, hvor de skulle køre, de var i København, kørte de fra Lufthavn til Scandic på Amager, men de var inde omkring Rådhuspladsen og den lille havfru og sådan noget. Og Tivoli. Det var tydeligvis sådan, de laver tv-serier i England. Sådan skriver I jo vel ikke et ledende spørgsmål. Men jeg vil virkelig ikke anbefale det. Netop forstået på den måde, at det magiske ved bøger er jo, at de bøger der har lige så mange versioner, som de har læsere. Altså, når jeg skriver en bog, så ser den ud på en bestemt måde i mit hoved. Der spiller en film i mit hoved, og der spiller en anden film i dit hoved, okay. og så videre, så fremdeles. Og det er jo det, der er fede. Så uanset hvordan du visualiserer det, enten på altså ved netop en filmatisering, eller ved at tage hen og se stederne, så tror jeg altid, det vil føles en lille smule skuffende. Mm. Altså, bortset fra minus Edinburgh. Ja. Men det bliver, altså virkeligheden er bare ikke lige så fed som fiktionen. Nej. Ja, nej, men mine bare findes jo slet ikke, så nej, det er også. Men jeg kan fortælle dig, at jeg måtte cykle ind for at tjekke, så jeg cyklede jo lidt rundt. Du var dernede, nå. Jeg har ikke været der længe, så jeg tænkte, nu skal jeg sidde her og sige, at den ikke findes, så siger jeg, jo, det gør den da i hvert fald. Men det gør den så ikke. Det gør den ikke, nej. Det er også det, så der er jo ikke noget. Det kunne da være fedt, hvis du ville opkalde den bare. Jeg ville hellere opkalde en pizza efter den. Men bare kunne det også være fedt. Retrogram, min første bog, det hed den bare ovenpå Stengade 30 nogle gange, efter min bog. Nå. Hvad siger du til det spørgsmål, som jeg ikke kan huske? Ja, men det var noget. Det var dels noget med, hvad hedder det, med om man skal følge i, hvad hedder det, fodspor på ens hovedpersoner. Og det ved jeg ikke, om jeg vil anbefale, fordi det er jo, som sagt, der er noget andet om. Jo, så skal man i hvert fald læse kapitlet, eller passagen samtidig med, ikke? Men jeg tror måske også, at når man selv, ligesom du har det med Edinburgh, ikke? At det måske mere et konglomerat af det, som man får skrevet eller læst om byen, som kan folde sig ud. Ja. Så det er forhåbentlig en eller anden form for byens ånd, som ligesom manifesterer sig i teksten. Og det var sådan et spørgsmål, jeg egentlig ikke turde stille. Kan man sige noget om Københavns ånd? Der kan til, hvorfor jeg ikke turde stille. Altså det, jeg tror, som jeg synes er fantastisk ved København, det er, at det er en forholdsvis lille by med mange forskellige kvarterer, meget forskellige indbyttes forskellige kvarterer, og som alligevel har store bykarakter på et meget begrænset areal. Ikke? Okay, og det er noget af det, jeg synes, det kan, som andre byer måske ikke kan. Berlin har jo også rigtig mange forskellige kvarterer, ikke? Men den er jo kæmpestor. Altså den er så stor, så man kan jo tage U-banen rundt til forskellige kvarterer, står man op, og så lugter der anderledes, og forurening er anderledes og sådan noget. Altså det har vi jo ikke i København på samme måde. Er det noget, I kan tilføje noget til? Jeg sad og tænkte, at det er jo en by, der er brændt ned og bygget op igen på ruinerne ret mange gange i historiens løb. Og det spiller jeg mig ind, at jeg kan mærke. Altså jeg skal simpelthen fornemme en dybde, en tyngde, nogle lag i København, som jeg ikke fanger i nyere byer. Faktisk mange af de tyske byer. Mm. Det kan jeg godt lide. Det er spændende. Det er der er ellers også nogle af dem, der brændte ned for ikke så lang tid siden. Den er jeg med på. Ja. Ret mange af dem. Så ja. Har du noget at tilføje? Jeg tænkte dengang, vi fik en metro. Altså, det var sådan en helt fantastisk oplevelse. Ja. Det der med at sådan, tage de den der tur så op og ned og op. Og der oplever du virkelig der diversiteten i København. Og det er næsten lidt fiktion over det. Ikke? Ligesom man dukker op i en bog eller sådan noget. Det sted. Og det er så mærkeligt, at jeg går op til Nørrebros runddel.
Og 10 minutter efter, så står jeg på Rådhuspladsen og kommer op af et hul. Ja. Det var sådan helt... fordi der ikke, det, i andre byer, der er jo metro og sådan noget. Og du kunne selv køre toget? Jeg er forfatter. Jeg bestemmer selv. Ja. Ja, jeg kan anbefale jer, hvis I kommer til København, og det går jeg ud fra, at tage en tur med metroen. Ja. Jeg kan også anbefale jer de tre bøger her. Tusind tak, fordi I gad at snakke med her i dag. Tak for det. Tak for jer. Tak skal jeg have.